og velkommen til Mathildes trylletime. I dag vil jeg lære jer, hvordan man kan få ting til at forsvinde. Men jeg skal jo lige finde opskriften her i bogen. Okay. Martin Marv. Okay, men først, så der står her, at man skal tage sit hjerte ud, okay? Så det gør jeg lige. Jeg ved ikke, hvilken side det sidder i, men herovre sidder det den side. Det er lavet af sten! Godt. Okay. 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 Er I klar? Man skal gentage efter mig. Bibbidi, bobbidi, bob! Oh my god, den er væk. Nu vil jeg trylle den frem. Bob, bibbidi, boo! Wow! Men jeg har sådan lidt svært ved at trække vejret, så jeg må hellere slutte af nu. Her kommer rulletekster.